I den nye version af Audiokonsol er der flere forbedringer, der kan gøre sundhedsplejerskens arbejde med høretest i skolerne endnu lettere. Det første, man vil lægge mærke til, er, at brugerfladen har fået et mere moderne udtryk og er blevet optimeret til skærme med høj opløsning. Knapper og funktioner er stadig placeret de samme steder for at gøre overgangen så nem som muligt. Og Silla har i samarbejde med flere danske kommuner udviklet en helt ny automatisk test, som hedder Trio Autotest. Trio Autotest er optimeret til skolescreening med det formål at forenkle arbejdet for sundhedsplejersken og forbedre kvaliteten af testen ved at gøre den mere ensartet. Tidligere skulle man manuelt genteste de frekvenser, som børnene ikke kunne høre ved 20 decibel. Dette klares nu automatisk. Testen er fuldautomatisk og består af 3 faser. 1. Indledende test. 2. Basistest. 3. Gentest. Den indledende test bruges til at finde ud af, om barnet kan forstå testen, og at barnet kan trykke på svarknappen. Som standard præsenteres den indledende test ved 30 decibel på 1000 Hz i først højre øre og dernæst i venstre øre. Resultatet fra den indledende test bliver ikke en del af det endelige resultat. Startniveauet kan indstilles efter eget ønske. Når den indledende test er fuldført, starter den egentlige høretest. Selve testen minder om den tidligere 20 decibel test. Men den nye test vil selv foreslå at genteste de frekvenser, hvor barnet ikke fik reageret på 20 decibel. Det lilla gentest-symbol viser, at der foretages en gentest efter basistesten. Sundhedsplejersken kan trykke på symbolet og derved frakoble den foreslåede gentest. Når basistesten er afsluttet, vil gentesten kun starte, hvis der er nogle frekvenser, som er foreslået til gentest. Herefter er testen komplet, og sundhedsplejersken behøver derfor ikke at foretage nogen manuel efterprøvning. I den nye version finder du også det grafiske henvisningslag, som var en del af vores høretestkursus i 2023. Henvisningslaget tager udgangspunkt i Sundhedsstyrelsens vejledning for høretest i skolerne og gør det lettere for sundhedsplejerskerne at afgøre, hvornår der skal ske en henvisning af barnet til yderligere undersøgelse. Sundhedsplejersken kan nemt aktivere henvisningslaget efter høretesten. Det nye børneforklaringslag er et pædagogisk værktøj, som kan hjælpe sundhedsplejersken med at forklare virkningen af høretab til børn. Ved at aktivere forklaringslaget vises der små illustrationer af forskellige lydkilder i audiogrammet, baseret på frekvens og intensitet. For eksempel repræsenterer en bulldozer lavfrekvente og kraftfulde lyde, mens fuglesang repræsenterer højfrekvente, men mindre intense lyde. Denne visualisering gør det nemmere at forklare barnet, hvordan høretabet kan påvirke deres hverdag. Sundhedsplejersken kan nemt aktivere børneforklaringslaget efter høretesten. Den nye software med de nye funktioner fungerer perfekt med både nye og gamle Oscilla audiometre og er integreret til kommunernes journalsystemer. Kommuner, der har købt de nye Oscilla A30 audiometre, kan gratis opdatere softwaren til både nye og gamle audiometre. Hvis I har nogle spørgsmål, er I altid velkommen til at kontakte os. Fortsat god dag.